Yes, så er vi kommet op på toppen af Haltetoppen, og klokken den er 16:28, og jeg startede, 13:40, 14:40, 15:40, 16:40, næsten 3 timer har det taget at komme op her, og jeg er gået op den vanskeligste vej, vil jeg sige, for ja, det tog de her 3 timer, men jeg har også meget oppakning med. Jeg mistede min vandforsyning lige da jeg kom op. Jeg stillede den lige her sådan på bakken op. Det skulle jeg ikke have gjort, så begyndte den at rulle, og så forsvandt den bare dernedad. Så den får jeg ikke fat i mere. Men nu er jeg kommet op, og nu skal jeg begynde at slå telt op, og jeg tror, jeg starter med at lave bål. Så det vil jeg gå i gang med.